1, 2, 3, 4, go! Når juleaften nærmer sig, skal maden gøres klar. Vi fodrer alle dyrene med resterne vi har. Gåsen skal have ekstra sug op til jul. Gåsen skal have ekstra sug op til jul. Vi fodrer den med majs, vi fodrer den med kål. Vi fodrer den med majs og kål i metermål. Fatter mål, fatter lid, fatter øksen. Det er slagtetid. Hvad så? Grisen skal have ekstra sug op til jul. Grisen skal have ekstra sug op til jul. Vi fodrer den med korn, vi fodrer den med brød. Vi fodrer den med korn og brød og risengrød. Fatter mod, fatter lid, fatter øksen. Det er slagtetid. Lasse skal have ekstra sug op til jul. Anden skal have ekstra sug op til jul. Vi fodrer den med bær. Vi fodrer den med mere bær. Vi fodrer den med bær og bær og læskesvær. Fatter mod. Fatter lid. Fatter øksen. Det er slagtetid. Så er det koen skal have ekstra sug op til jul. Koen skal have ekstra sug op til jul. Vi fodrer den med mælk. Vi fodrer den med ris. Vi fodrer den med gælderne og is og flødeis. Fatter mod. Fatter lid. Fatter øksen. Det er slagtetid. Jeppe, du slagtede ikke nogen. Det er for dårligt. Nu kommer jeg til at have ondt i min hånd også en aften for.